What's up boys, og velkommen til. Jeg har forladt. Shit, der regner udenfor. Det er selvfølgelig ikke noget med videoen at gøre. Jeg bliver lidt distreret nogle gange. Anyways, Hearthstone. Velkommen tilbage til det. Kunne I huske, vi snakkede lidt om den der Golden Legendary, jeg fik? Boom, baby. Jeg har ikke disenchantet den. Det her, det er sådan mit elemental deck ser ud lige nu. I kan pause skærmen, hvis I selv vil prøve kræfter med det. Det er virkelig dårligt til at huske til gengæld det der med at vise dækket. Jeg plejer altså bare at spille et eller andet dæk, og så kører det bare derud af. Men det er et elemental dæk. Jeg har fundet listen fra en online pro streamer slash youtuber, som tog imod elemental forslag. Og så rettede han lidt på det og lavede det til det, han synes det skulle være. Og så smed han nogle ting lidt ind og ud, lavede nogle argumenter for, hvorfor han synes det skulle ind, og hvorfor det ikke skulle ind, og yada yada yada. Så lavede jeg hans liste af dækket. Han var selvfølgelig sådan en professionel spiller. Hold da kæft, den hånd. Lorte hånd. Mange tre drops. Så lavede jeg den liste, som han havde udtænkt med elementals, og så da jeg havde lavet hele listen med de 30 kort, så tror jeg, jeg cuttede det ned til 25-26 kort og lavede det lidt om. Han kører blandt andet ikke Stonehills Defenders, det gør jeg, fordi jeg synes, de er grineren, og man kan få nogle badass ting med den. Man kan få en ekstra Alakir, man kan få en White Eyes, som der er lige her. Man kan få nogle rigtig trælse ting, og i den version, som han endte op med, der var det Ysera, som var late game kortet i min version. I min version, der er det Nosoth, som er late game trumfkortet. Især fordi, at White Eyes kan du faktisk lave flere af, hvis du rammer ham med den her. Men under alle omstændigheder, så kan du i hvert fald få en til af dem tilbage med Nosoth. Det vil sige, at du får endnu en Storm Guardian ind i dit dæk, hvilket bare giver åndssvagt late game potentiale. Har han ikke tænkt sig at trade overhovedet? Det er for tidligt at lave Lightning Storm, vil jeg sige. Det er sgu for tidligt, det gør jeg ikke endnu. Det gør jeg ikke. Ikke på to Murlocs og hvad, en Ooze. Det laver jeg sgu ikke Lightning Storm på. Jeg tror, jeg får brug for den senere. Men jo, Elemental kræver selvfølgelig, de har nogle ting, der trigger, hvis man har spillet en Elemental sidste tur. Det er sådan en Elemental-ting for stort set alle Elemental-kort. Så det skal man forsøge at time lidt, hvis man vil udnytte det. Eksempelvis, hvis jeg vil spille ham her på tur 5, så jeg kan discover en ny Elemental. Så skal jeg spille en Elemental på tur 4, hvilket jeg ikke kan lige nu. Fordi det her, det er ikke en Elemental. Se, det her, det ligner lidt mere en Lightning Storm tur, men nu kommer han så forhåbentlig til at trade ind, og så er det ikke længere en Lightning Storm tur. Nej. Rock Pool Hunter. Fair nok. Ja, vi spiller en Elemental sidste tur, derfor virker han nu, men vi har ikke mana til ham. Og jeg gider ikke spille Jinjo, fordi jeg skal gemme den til heal. Og det giver ikke rigtig mening, når jeg har fuld liv. Så what to do? Okay, så han er all out Murloc, går jeg ud fra. Jeg forstår bare ikke, hvis han er fuld Murloc, så har han da virkelig en langsom start. Hvorfor? Nå, jeg spiller ham her sidste tur, som er en Elemental. Perfekt. Så nu kan vi discover en ny Elemental, eller vi kan spille White Eyes. Vil vi helst spille en 4-5 og få en ny Elemental til senere, eller vil vi få gang i White Eyes, så vi kan få en rigtig stærk minion i dækket? Han er aggro, men han er virkelig langsom. Jeg tror, vi begynder at udvikle vores late game strategi. Som er Death Rattle Minions. Jeg synes ikke, vi behøver evolve, eller develop en elemental på bordet lige nu, fordi at... Altså...
Vi har ikke rigtig brug for flere creatures lige nu. Vi har rigeligt. Så vil jeg hellere begynde at udvikle min Nosoth. Bedre. Hvad fanden var det? Sygt nok. Men stadigvæk trader det rigtig skidt med mig. Overlord 3, det vil sige næste tur, så har jeg 7, så har jeg kun 4, så jeg kan ikke spille den der. Jeg kan ikke til gengæld spille den der, men det hjælper ikke så meget. Det hjælper til gengæld lidt nu. Jeg tror faktisk, at jeg healer den. Så kan jeg nemlig heller ikke få nogle value trades der. Altså jeg ved ikke helt, om man har sådan en eller anden late game combo ting med de Murlocs der, men lige nu der virker han virkelig langt bagud. Hvis han er Murloc, det skal du helst gå rimelig hurtigt, ikke? Han har masser af buffs, men han har ikke nogen quest. Se, så kommer den i dækket, og så når vi spiller vores Nosoth, så summoner vi en til, som kaster en ny af dem i dækket. Jeg kan ikke... Jo, jeg kan faktisk godt dræbe ham der. Jeg kan Lightning Storm Doom, siger jeg. Ja, Lightning Storm i hvert fald. Spørgsmålet er, om jeg skal prøve at rulle Totem, vil det gøre en forskel? Ikke rigtigt, for jeg skal alligevel trade ind bagefter, tror jeg. Ja. Så... Åh, det er træls. Det er lidt træls til gengæld. Skal jeg double lightning storm her? Det var bestemt ikke planen at skulle double lightning storm ind i en 4 mana overload. Ugh, det vil sige at jeg kun har 4 mana næste tur. Spørgsmålet er, om han går lige på. Det gør han sgu. Han er meget aggressiv. Han har simpelthen ikke andet at spille, fair nok. Men vi holder ham bare i skak. 4 mana, det er ikke meget. Der kommer vi ind og surf. Og vi går ikke face, det er vi slet ikke interesseret i. 9 mana næste tur, så kan jeg spille Stonehill og den der til sammen en ny elemental. Og det gør vi, så vi vil spille en elemental, fordi vi vil have gang i ham her næste tur. Og så næste tur igen kan vi spille Nosoth, så kan vi få den der frem, og vi kan få White Eyes frem igen. Ret badass. Card draw har vi ikke brug for lige nu. Se der, så prøver vi endnu en. Det er ham jeg har i Golden Legendary kortet, ham kan vi så få endnu en af. Det er ret vildt, der er så meget value i det deck her, man løber aldrig tør for value. Prøv lige at se, Value Town. Det er sådan, hvis ikke aggro-deck de får det overstået rimelig hurtigt, ikke også, så er der bare Value Town herfra så de næste 20 år. Det giver kun min Nosoth stærkere. Spørgsmålet er, om jeg overhovedet vil udvikle... Skal jeg overhovedet udvikle min Nosoth? Vi kan også spille ham her for hyggens skyld. 6 damage to enemy, 1-1 elementals, 12 health to your hero. Altså han er vanvittig, ikke? Fuldstændig vanvittig. Og nu er vi bare begyndt at komme derud, hvor vi leger, fordi det er over det her. Han er rent faktisk en level 19. Han er ikke en af dem, der har fået skubbet sin rank tilbage. Og så nu er 19, men normalt vi spiller rank 10, 5, 1 stykker. Han er rent faktisk rank 19, ham her, tror jeg. Så det er ikke helt så færre en kamp. Han får da sin Ashbringer nu, det kan jeg ikke gøre så meget ved. Og dog, jeg har sgu da dobbelt hex i dækket, har jeg ikke det? Hvis jeg topdækker hex, så vil det være rimelig balls for ham. Men uanset, så har han tabt. Ikke nogen... Kan jeg nå at topdæk hex? Jeg kan spille ham her, og så kan jeg bagefter penge ham. Med den der, men så har jeg ikke råd til at spille heksen. Så lad os bare fjerne ham på den hårde måde. Og det der er svært, det får han lov til at hamre lige ind i ham her. Og hvorfor ikke?
Wow. Altså han tabte ikke bare, han tabte fucking nasty vanvittigt ham her. Shit, han tabte. Holy fucking shit, han tabte. Okay. Så nogle games skal man selvfølgelig også tage med, men vi tager lige et spil mere, fordi at han, jeg ved ikke hvad fanden han lavede ham der. Normalvis går det ikke så godt med det her deck. Jeg plejer faktisk at struggle. Især imod control deck, synes jeg. Jeg ved ikke helt hvorfor, men der er så sindssygt meget value i det deck her, men der kommer alligevel sådan et nærmest en breaking point, hvor at selvom jeg kommer over i late game imod control decks, så kan det bare ikke rigtig afslutte, fordi jeg bliver bare ved med at generere minions og spille store minions, men fordi jeg bruger så meget mana på hele tiden at spille store minions, så er det som om, at jeg aldrig når at angribe face, fordi jeg altid kontrollerer. Jeg ved ikke, jeg kan ikke forklare det, men jeg synes faktisk tit, altså kommer jeg til at generere en hel masse value, men jeg når ikke at bruge det. Okay, Hunter, så det er også aggro. Jeg har en rigtig fin hånd her mod aggro. Jeg har selvfølgelig ham, det er den der. Men han er golden, så det er stadigvæk swagger her. Men Doomsayer tur 2, det kan man ikke boxe over. Så kommer jeg til at få et steady shot tur 2, og det er det. Wow. Endnu bedre. Jeg tror faktisk, i og med at det begge to er one health minions, så tror jeg faktisk, at jeg bruger den her i stedet. Nice, whenever a secret is played, det kan faktisk også godt være, at det kommer til at gavne mig. Fordi at hunters kan sagtens gøre secrets. Så, ulækker nok start. Og jeg har en doomsayer at følge op med, hvis jeg har lyst. Og han er sådan en buff ting. Okay, han fik ikke rigtig brugt sin mana ordentligt. Jeg er lidt i tvivl om, jeg skal udvikle Tar Creeperen, fordi at jeg har også stadigvæk en Doomsayer på hånden, jeg skal have spillet på et eller andet tidspunkt. Og så ville det være dumt at begynde at udvikle Tar Creeperen, fordi ham vil jeg ikke af med. Men jeg kan også gemme Doomsayeren til et eller andet tur, hvor jeg bare gerne vil have. Hvis jeg måske fjerner alt fra bordet med en Lightning Storm eller et eller andet, så bagefter Doomsayer, så jeg kan spille ham her. På et tomt bord måske, jeg ved ikke. Jeg tror, vi gemmer Doomsayeren. Tar Creeper er bare vanvittig. Igen er jeg i en situation, hvor ikke jeg kan bruge Jinju Waterspeaker på tur 4, fordi at aggro simpelthen er for langsomt. Det er ikke samme historie mod Pirate, kan jeg til gengæld fortælle jer. Der skal man bruge Jinju fucking med det samme, fordi det laver så meget skade hurtigt. Damn. Han har buffet sin Pet Rack, og næste tur, der kan han bruge... Der kan han bruge hvad? Der kan han bruge den der Huntsmaster, eller hvad hedder han, ham der Beastmaster, der kan buffe den. Jeg har ikke en Maelstrom Portal eller en Lightning Storm. Er det nu, vi Doomsayer? Vi kan Doomsayer for at prøve at forhindre, at han buffer den med sådan en Beastmaster, eller hvad fanden han hedder. Jeg tror, det var godt, vi gemte Doomsayer, men igen, jeg dræber min egen Tar Creeper her. Hvilket ikke er så fedt. Men vi bremser en hel tur fra et aggro deck. Og så trækker jeg en Maelstrom. Det kan man ikke klage over. Spørgsmålet er, om vi skal bruge den. Han kan smide en Wolf ned, det giver sygt meget damage. Men vi kan ikke spille ham der, fordi vi ikke spillede en Elemental sidste tur. Så det vil ikke give mening. Vi har Jinju, så vi kan godt holde til at tage lidt skade. Men vi har ikke andet at spille en Maelstrom Portal, men jeg synes også, det er tidligt. Men igen, det er aggro, så vi må hellere bare fjerne det. Fordi vi skal nok vinde late game. Nu har jeg brugt begge Maelstroms, men jeg har stadigvæk Lightning Storms tilbage. Windfury på den der ville være rigtig træls. Au. Og lige pludselig går det hurtigt igen.
Ja. Og så kommer Savannah Hymen, hvad så? Ulf, den der ikke så meget. Han har ikke bedre traits af det. Åh, det der det til gengæld træls. Au, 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 au. Nu begynder det at se træls ud. Har jeg overloadet noget? Nej. Det vil sige, at han er ret vanvittig, ham der. Det er blandt andet en af de ting, man kan gøre med Stonehill Defender. Træk direkte ind i en Primordial Drake. Som er ret vanvittig. Åh, det kommer til at gøre så ondt, det her. Ah, fucking hell, man. Jesus freaking Christ, man. Jeg har virkelig brug for at få aktiveret ham her. Det er lige før jeg overvejer, om jeg bliver nødt til at spille ham der, bare for at kunne aktivere ham næste tur, så jeg kan heal. Jesus Christ. No! Der kommer han fandme igennem. Jeg kan ikke target ham der. Hmm. 4 skade, 5-6 skade. Hvilken som helst charge minion. Bow. Kill command. Der er mange ting, der driver mig. Jeg skal have spillet ham der næste tur. Jeg bliver nødt til at spille en elemental. Spørgsmålet er, hvilken jeg skal spille. Jeg bliver nødt til at prøve at rulle tårn, tror jeg. Det gør jeg ikke. Okay. Jeg vil sige, hvis ikke han dræber mig nu, så tror jeg, jeg har vundet den. Fordi så kommer min Servant of Kalimos ned. Men lad os se. Det gør han fandme ikke. Så tror jeg sgu, vi har den in the bag. Tak. Også virkelig unfair, ikke? Jeg har også en Jinjo nu. GG. Not fair. Og så ruller jeg Taunt Minion, så han kan ikke engang trade ind i min elemental. Damn! Det var et fucking game, det der. Good game. Så jeg var ham, så ville jeg trade ind i ham der, yes. Hvorfor tager han spell damage, Totem? Han har jo 1 HP minions anyway. Jeg skal næsten spille Jinju her. Jinju og så pres for at få et win, tænker jeg. Det er også en slags minion. Spiller jeg Jinju. Jeg tror lige vi laver et sidste trade der. Og så går vi efter win nu. Wow. What the fuck. Det har jeg aldrig set før. Det er en badass kort. Hvis jeg var ham, tror jeg til gengæld ikke, jeg ville have tradet, men hver sin smag. Alakir. Det var et tæt game, jeg lavede sikkert nogle fejl, gav ham sikkert for lang tid. Det her det er til gengæld rigtig fedt. Jeg er så til gengæld træls at have den her Houndmaster og Hero Power, når man så ikke har nogen beast at bruge det på. Men ja, som I kan se, det her deck her, det har uendeligt meget value i sig, men det handler så også om at kunne afslutte spillene.
Hov, det var den god nok. Men ja, dækket var her, hvis I vil se det igen. Jeg har også Double Volcano i til at håndtere aggro og midrange dæk, men dem trak jeg ingen af på noget tidspunkt. Blaze Call også tror jeg faktisk heller ikke, jeg trak. De laver 5 skade, når de kommer ned, hvis du spiller en elemental. Men ja, det er rigtig sweet. White Eyes og Taunt, så den kan man finde med Stonehill Defender, så kan man spille en Assert, hvor man summoner flere af dem. Ja, Acolyte Pain fungerer rigtig godt med Volcano. Hvis du har en 3 HP Acolyte og en Volcano, så på tur 8 kan du smide Acolyte Volcano, clear det meste af bordet og trække 3 kort. Det er lidt ulækkert. Double Lightning Storm, Double Maelstrom, Double Volcano, masser af AOE. Blaze Call og Fire Elemental for single target, og så selvfølgelig Hex til at håndtere de der Tyrion type of minions. Dooms er early game, det er... Jeg synes det er et solidt dæk, det er ikke specielt højt, jeg tror kun det er tier 3 eller sådan noget, men jeg synes det er fucking sjovt at spille. Og nu fik jeg en Elemental Legendary Golden, så hey, jeg skal spille det. Jeg håber, I har nydt videoen, og så ses vi næste gang.